Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare, hvis jeg bliver spurgt. Hvem er du? Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare. Det her, det er min hjerne. Det her, jeg prøver at sortere alle mine indtryk. Og lige hver gang jeg tænker, nu er den der, nu har jeg den, så kommer der noget nyt. Kan man blive sig selv? Har man altid været sig selv? Er der et sig selv, man kan blive? Måske er det det, vi skal finde ud af. Og jeg vil prøve at opsøge nogen, som mestrer livet. Og hvordan min lille måde at være menneske på skal være, det ved jeg ikke. Jeg vil gerne undersøge det. Jeg vil simpelthen finde ud af, hvordan man bliver sig selv. Må jeg have lidt mere overblik over mig selv. Fordi ellers er jeg bange for, at jeg bare stadigvæk er sådan et lille tandhjul i et stort maskineri, og at jeg ikke helt kan gennemskue, hvad der er mit, og hvad der er maskineriets. Vi kommer ikke udenom, at vores kollektive ubevidsthed, den er jo stærk. Det må vi nok se. Den er virkelig, virkelig stærk, og dem, der kan tale til den, de får magt. Måske må jeg i virkeligheden stille mig lidt på afstand af det hele. Ikke melde mig ud, men måske bare stille mig lidt på afstand. Så vil mine tanker være utroligt klare. Det vil være absolut mine egne tanker. Nogle gange, når jeg går til store koncerter, så er der altid et eller andet tidspunkt, hvor folk begynder sådan at vifte med armen. Ja. Og de ved, hvornår det er, alle sammen. Ja. Og jeg bliver altid bange på en eller anden måde, ikke? Fordi hvis jeg giver mig til at vifte med armen også, hvem er det så, der vifter med armen? Ja, og det er bestemt også værd at interessere sig for. Fordi jeg har en stærk uvilje, nemlig når jeg mærker, nu kommer jeg også noget med i den der. Nu går jeg aldrig til fodboldkamp, fordi det interesserer mig så uendeligt lidt. Men det er også det, jeg synes, jeg ser ske der. Ja. At folk bliver, ikke alle selvfølgelig, men altså dem vi ser, pludselig så bliver det deres kollektive ubevidsthed til deres kollektive dumhed. Altså virkelig, virkelig dumt. Der er jo ingen, der vælger at opføre sig så tåbeligt. Nej, ikke hvis de sidder der alene. Hjemmefra. Nej. Så nu der går ind og opfører mig som en fuldstændig idiot. Ja. Det er der ikke nogen, der tænker. Derfor har jeg altid været lidt skeptisk over for alt for store forsamlinger. Fordi man bliver så viljeløs. Og det bliver lidt en rus, at man opløses i det fællesskab. Nu har jeg har deltaget meget i EU-debatten og gør stadigvæk, fordi det er der, det bliver meget synligt. Jeg er ikke modstander af et samarbejdende og fælles Europa og alt det der. Og jeg er ikke engang national, de må godt lave flag om. De må også godt flytte grænserne, jeg er helt ligeglad. Men vi mister evnen, og vi mister muligheden for at kan føle ansvar. Fordi sammenhængen bliver for centralistisk. Vi vælger, og vi stemmer, og så er det jo demokratisk. Det er det jo ikke. Altså, det er jo røvballe. Fordi du kan måle demokratis styrke ved at måle, hvor ansvarlig du selv føler dig. Og jeg kender ingen, for eksempel, der føler sig ansvarlig over for EU-penge. Slet ikke. Det er helt ligegyldigt, og derfor er sammenhængen forkert. Sovjet brød sammen i centralisme, og store sammenhænge rummer altid en høj grad centralisme. Og den er vi så som et lille land ladet os opløse i, fordi det var nemt. Jamen det er præcis det, jeg er bekymret for med mig selv i forhold til bare det mindre fællesskab, at jeg bliver opløst i det. Måske er det bare en naturlov, at større ting spiser de mindre ting. Måske skal man bare leve med det. Men det er lidt svært at leve med, synes jeg. Det er meget, meget vigtigt, at vi snakker om de ting. Fordi den højeste myndighed i det her land er stadigvæk mig. Og dig, ikke? Det er jo os. Og det er os, der må tage ansvar. Også for vores krige og for alting. Det er vores ansvar. Jeg møder jo mange gange den opfordring, at nu skal du holde dig til at være morsom og spille noget musik, og så lade politikerne om at lave politik. Ikke? Hvis man siger det, så siger man samtidig, at jeg har ikke fattet en skid af noget som helst. Det er mig, der er politiker. Vi er alle sammen politikere, og man kan ikke stå udenfor. Det synes jeg ikke. Men man kan jo godt prøve at se det udefra.
Det er det, jeg nogle gange går og tænker over, at verden ligesom står over for nogle ting nu, hvor demokratiet på en sær måde er i vejen. Jeg ved godt, man ikke må sige de her ting, men at der er ligesom nogle problemer, der er større end summen af de mennesker, der lige er til stede her nu. Jamen, jeg synes, demokrati er sådan en fantastisk idé, og jeg synes, vi skulle indføre det. Og der er ikke sådan rigtig nogen, der synes, der tager en overordnet vurdering. Jeg tror, det er sådan lidt lapperi hele tiden. Og det er da blandt andet det, jeg synes, vi skulle bruge vores tid til at snakke om med hinanden, i stedet for at opløses i en eller anden stor, vanvittig sammenhæng, hvor vi ikke tænker mere. Så hvis nu, at du fik faklen, altså hvis du blev enevældig konge, og ligesom fik dit år 100 dage til at skrue det hele sammen, hvad vil du så gøre? Så vil det at man med nogen, der er rigtig meget klogere end mig, og har formanet. Jamen, jeg vil ikke have magt. Altså, jeg har ikke lyst til at have magt. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge den til. Altså sådan gå ind og få magt over andre mennesker, sådan, det har jeg ikke. Det glæder mig ikke. Det har jeg ikke brug for. Men jeg tænker nogle gange på, at menneskelivet ligesom er sådan en, at vi alle sammen svømmer rundt i sådan et stort, uoverskueligt hav. Og på et eller andet tidspunkt bliver man ærligt talt træt i armene. Og så på et eller andet tidspunkt har vi brug for at klamre os til en bøje af en eller anden art. Har du ikke sådan en? Ikke rigtigt, synes jeg ikke. Altså, det kan godt være, jeg har haft det, jeg ved ikke, men... Nej, det synes jeg ikke, jeg har. Jeg vil gerne være med til at sætte spørgsmålstegn ved dem alle sammen. Hele tiden. Fordi, og også i tiltro til, at sandheden egentlig ikke rigtig findes. Vi kan kun nærme os den. Og derfor kan jeg ikke nytte, når vi vedtager, at noget er den endegyldige sandhed, for det er løgn. Selv hvis man så siger, fællesskabet, det er i hvert fald ikke, det giver mig ikke nogen sikkerhed, så må man stadigvæk på en eller anden måde have noget andet, der så giver en sikkerhed. Altså en idé, der ligesom giver ens liv mening. Det ser ud til, at jeg har udtømt de jordiske muligheder. Nu må jeg prøve at kigge uden for verden. Måske er det ikke kun op til mig selv at blive mig selv. Og måske, og det er i virkeligheden den allermest skræmmende tanke, har det altid været ude af mine hænder. Evangeliets lov er skrevet på hjertets kødtavler, ikke?